Vi starter med at tegne en trekant. Den kalder vi A, B, C. Og så tegner vi en tilfældig streg, som er parallel med linjestykket AB. Og det punkt herovre kalder vi D, og det punkt herovre kalder vi E. Så langt så godt. Det talesætning siger, den siger, at linjestykket CD i forhold til linjestykket AC har det samme forhold som linjestykket CE's forhold til BC. Og det ser således ud, når man skriver det op. Altså, linjestykket CE's forhold til linjestykket BE er det samme som linjestykket CD i forhold til AC. Så det her blev det her. Så den streg havde vi kun for at bevise, at den her er parallel med den her. Yes. Vi vil så gerne vise det her udsagn, hvordan vi kommer frem til det. Det gør vi ved at sige trekanten A, C, E areal i forhold til trekanten A, B, C's areal. Hvis vi ser på arealet af trekanten A, C, E, og vi bruger CE som grundlinje. Derved får vi en højde her. Så vi får en trekant, der hedder halv højde gang grundlinje, som er CE. På samme måde tager vi og finder arealet af trekanten A, B, C. Den har ligeledes halv højde. Og da jeg bruger BC som grundlinje, så er den samme højde som den anden trekant. Vi bruger dog et andet linjestykke. Så finder vi forholdet mellem de to trekanter. Vi skulle finde forholdet mellem de to trekanters areal. Vi gør det på en lidt dårlig måde. Sætter forholdet der og forholdet der. Så vil jeg reducere, fordi en halv og halv ud med hinanden, højden ud med hinanden. Fordi det var den samme højde, vi havde i de to trekanter. Så har vi kun linjestykkernes forhold tilbage, og det var det, vi godt vil finde frem til. Godt. Nu vil jeg vist tage en ren og gøre det samme. For de her to linjestykker. Grunden til, at jeg ikke visker den her streg ud, det er, at det er vores udgangspunkt for hele beviset. Ja, så vil jeg gerne bevise, at forholdet mellem linjestykket CD og AC er det samme som det andet udtryk, vi lige har fundet.
Det er det her lille stykke. Og det gør vi på samme måde. Vi tegner trekanten BCD. Og arealet af den, det er halv højde gange. Og så har vi valgt CD som vores grundlinje. Og så på samme måde gør vi fra A, B, C, ja. Men denne gang bruger vi, i stedet for BC som grundlinje, som vi brugte det andet vis, så bruger vi AC som grundlinje. Og højden bliver den samme på de to trekanter. Igen vil vi gerne finde forhold. Og igen kan vi reducere. Og vi får det her til at stå tilbage. Og det er jo det, vi gerne vil bevise. Jeg vil gerne lige have lov til at viske tavlen ren, fordi nu vil vi gerne bevise, hvorfor at vi kan sætte dem lige hinanden i to udtryk. Men først vi skal vi tavlen ren. Ja. Før det giver mening at sætte de her to lige hinanden, bliver vi nødt til at finde ud af, om arealerne overhovedet er lige hinanden. Vi havde tre trekanter, vi arbejder med. Trekant A, B, C. Trekant B, C, D. Og trekant A, C, det vi har fundet ud af, det er forholdet mellem trekanten, BCD's areal og ABC's areal. Det er det vi ser her. Og så har vi fundet trekanten ACE's areal i forhold til trekanten ABC's areal. Og det er det vi ser her. Men vi bliver også nødt til at se på forholdet mellem de her arealer indbyrdes. Nu havde vi jo ABC 2 gange, der brugte både den nævner og den nævner. Så derfor giver det sig selv, at arealet af den, det er det samme. Men vi bliver også nødt til at se på trekanten BCE, BCD's areal i forhold til trekanten ACE's areal. Og sammenligne dem, fordi de skal også være det samme, før det her det opfyldes. Og hvis vi kigger på ACE og BCD, så ser vi, at det her areal har det til fælles. Derfor må differencen mellem de to trekanters areal være det, der ligger heroppe. Da vi ser, at de to trekanter A, D, E og B, D, E har den samme grundlinje, og højden er den samme, så må arealet også være det samme. Det kan vi vise således.
Hvis vi skal forklare, hvad arealet af trekant BCD er, BCD, så er det linjestykket DE gange halv højde plus arealet af trekanten CDE. Hvis vi skal finde arealet af trekanten ACE, så er arealet CDE plus arealet af trekanten, der har grundlinje DE gange halv højde. Og det får vi således. Og da vi ser, at de her to er lige hinanden, så er kriterierne for at sætte de her to forhold lige hinanden også opfyldt. Og nu vil jeg så liste ud. Sådan. Men jeg vil også godt vise, at det her hænger sammen med den sidste side, for indtil videre har vi kun sammenlignet de her to sider. Jeg vil også godt have den her side med i spillet. Det jeg gør ved at tilføje en side, der går igennem E og går parallelt med AC her, og den rammer i punktet heroppe, der vi kalder F. Og det jeg så skal gøre med linjestykket, så gentager jeg bare hele processen, vi lige har været igennem. Bare hvor jeg tager udgangspunkt i den her linje. Og så får jeg, at linjestykket AF i forhold til AB er det samme som de andre. Og der er vi jo alle sammen fantasi til at forestille os det beviser. Så det behøver jo ikke yderligere uddybelse. Men altså, konklusionen er, at linjestykket CD leder med linjestykket AC. Det forhold er det samme som linjestykket CE i forhold til BC. Og yderligere igen er forholdet mellem linjestykket CE i forhold til BC det samme som AF i forhold til linjestykket AB. Og hvad kan vi bruge det her til? Jo, hvis vi kigger på sådan en krabat her, så hvis vi har 3 værdier, så kan vi finde den sidste. Altså, hvis vi har 3 længder, de 2 ligedannede trekanter, så kan vi finde den sidste længde. Og det har vi brug for nogle gange. Det behøver ikke at være det her, det kan selvfølgelig også være den her kombination, eller denne her, og denne her, vi sætter lige hinanden. Men hvis vi har 3 værdier, så kan vi finde den fjerde.